Internettet er det gamle internet, som du kender det. Det er blot blevet en del af mit VUC, så du kun skal logge ind et sted. Intranettet indeholder forskellige former for nyheder, som du kender det. Disse nyheder har både formel og uformel karakter. Desuden finder du i venstre side infomateriale, og du finder forskellige oplysninger, som er nyttige for dig som medarbejder i VUC. Der er oplysninger omkring ansættelsesforhold, oplysninger omkring for eksempel ferie, medarbejdergoder og hvad du har brug for at vide i forbindelse med en MUS-samtale.